Hvad er det fedeste ved at gå på gym? Det fedeste ved at gå på gym, det er festerne og lærerne. At vi alle sammen, som sådan et helt gymnasie, har et sammenhold sammen. Alle kan med alle, og der er plads til alle. Men også, at alle lærer vil hjælpe til. Altså, selvom man ikke har en i et fag, så er alle klar til at hjælpe i hver situation. Hvad er det fedeste ved at gå på gym? Maden i kantinen. Ja. Kantinen er det fedeste. Hey, må jeg ikke bede om Red Bull? Jo, selvfølgelig må du det. Hvad er det fedeste ved at være lærer på gym? Alle eleverne. Hvad synes du kendetegner Frederiksværk Gymnasium allermest? Det gør, at det har en passende størrelse. At det har de rigtige elever, de rigtige lærere. At den der sammensætning af den kommune, det ligger i, og så den måde, skolen kører på, det passer simpelthen perfekt sammen. Så det synes jeg. Og det betyder jo så i virkeligheden, at det, der karakteriserer det, det er, at man får faktisk lært en hel masse, samtidig med, at man får lov til også at skabe sig en lille smule, som unge mennesker tit har brug for, og faktisk også at hygge sig. Hvad er det fedeste ved at være elev på Frederiksværk? Jeg synes, der er et rigtig godt fællesskab. Det må nok være, at der sådan er plads til alle. Ja. Det er 100% musical. Hvad er det fedeste ved at gå på gym? Jamen, det er uden tvivl. Damer! Hvad er det fedeste ved at gå på gym? Det må være festerne og et fællesskab. Det sociale. Og musiklokalerne. Ja! Det må sgu nok være studieturene. Hvad er det fedeste ved at gå på gym? Festerne! Så er det blevet mandag morgen. Starter ud med lidt mediefag her i første modul, så festen fortsætter. Det bliver bare i klasselokalerne, så jeg håber, at vi ses på Frederiksværk Gymnasium.